er på vej til Vancouver Island. Jeg er på færgen mod Nanaimo lige nu. Det er sådan aftentid. Jeg har været i skole hele dagen, og nu er det simpelthen blevet fyreaften. Så nu skal jeg til Vancouver Island med Tim, som jeg mødte i video 2, eller I mødte ham i video 2. Jeg mødte ham inden video 2, hvor vi var ude at gå ved et vandfald. Nu skal vi til Vancouver Island sammen. Han har købt en bil, som han skal køre på tværs af Canada i, og så spurgte jeg, om ikke jeg måtte komme med ham her de første 4 dage, bliver det så, på Vancouver Island, hvor vi skal alt muligt forskelligt. Vi skal ud og vandre, og vi skal bare have en mega fed tid sammen. Sådan lidt roadtrip-agtigt. Så det er jeg mega spændt på. Jeg sidder her ved siden af en sort Dodge, som er den bil, som Tim kom og hentede mig i går ved færgeterminalen i Nanaimo. Det blev lige lidt sent i går, så derfor fik jeg faktisk ikke rigtig filmet noget. Det var mørkt, så jeg tænkte, whatever. Vi tager den her i morgen. Eller i dag. Jeg er simpelthen så spændt på det hele. Man kan næsten fornemme det på mig. Altså klokken den er 8, og jeg har energi som om, at jeg har drukket 2 Vodka Red Bulls. Så i går, der kørte vi faktisk lidt allerede. Så fra da jeg blev hentet i færgeterminalen, som ligger hernede, så kørte vi så herop til hvor vi er nu. Og så er planen så, at vi skal køre hele vejen herover og så herop til Tofino. Og så på vejen, så stopper vi ved 5040 Peak, hvor der ligger en vandrerute, eller vandreruten hedder det, og så vil vi så gå den. Den er sådan rimelig tof, det skal jeg nok forklare, når vi kommer dertil. Lige en sidste ting her. Det er sådan meget i det centrale område af Vancouver Island, vi kommer til at bevæge os i her de næste 4 dage. Vancouver Island er på størrelse med Danmark. Lige lidt mindre end Danmark, så det er ikke et sted, man bare lige ser på en håndfuld dage. Man skal have en del tid her, fordi der er så meget smuk natur, så man kan ikke det hele. Så vi satte os ned inden turen her og sagde, okay, hvad vil jeg allermest se, nu hvor jeg har friheden af at kunne møde mig med i Tims car. Første kaffe i dag. Det er virkelig tiltrængt, vil jeg sige. Vejret det er super godt, helt perfekt. Klokken den er 12, og vi har cirka en times kørsel hen til Trailhead til 5040 Peak. Jeg ved ikke, om der er så meget mere at sige lige nu, andet end jeg er bare mega glad for at være her. 5040 Peak, omkring 8 km hike i alt. 4 op, 4 ned. 1000 højdemeter, så det er 1000 højdemeter på 4 km. Det vil jeg godt lige gentage en enkelt gang. Og som I sådan, bare en lille smule kan fornemme, der er god lampe på lige nu. Jeg går op med en banan, lidt potassium på drengen. Vi er kommet op til en sø, der hedder Cobalt Lake, som ligger cirka 2/3 op til 5040 Peak, som er det, der er deroppe. Så der skal vi op lige om lidt, når vi lige har holdt den her velfortjente pause. Det er sindssygt varmt, og det er også det her med, når man starter med at vandre, så ens kropstemperatur den skal lige stige, sådan så man først begynder at svede. Og når man først begynder at svede, og ens krop er varm, og ledene er smidige, så kører det egentlig meget godt. Men jeg tror lidt, at vi er ude i noget scrambling på et tidspunkt og på vej derop her til sidst. Det er det her, hvor det ikke bare er, at du kan gå. Du bliver simpelthen nødt til også at bruge dine hænder. Så det kan godt være, at jeg også lige lægger kameraet ned på turen helt op der. Men spiser en banan, og så er vi derop, og så kommer vi jo tilbage hernede til Cobalt Lake, hvor vi tænker, at vi skal en tur i vandet. Vi har lige fået at vide af nogle andre, der også er her, at vandet er omkring 3-4 grader, så den bliver kold. Vi går fuldstændig målløs over, hvor flot her er.
Wow. Meget glad lige nu. Ui. Meget glad Nico Poncho. I sit rette element. Wow. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men 300 etager senere, så er vi altså oppe på toppen af 5040 Peak. Ingen affiliering, by the way. Den smager bare pissegodt. What? It's so nice. I think it's amazing. Vi er på vej ned fra 5040 Peak og Cobalt Lake, hvor vi badede i søen. Helt fantastisk. Altså, vandet, det var pissekoldt, men wow, det var lækkert. Og nu der går vi egentlig bare ned samme vej, som vi også gik op. Men vi skal have noget aftensmad et sted, og så skal vi også måske lige have en øl eller to. Det kan jeg ikke udelukke. Og så skal vi også se noget solnedgang. Der er mange gode ting i vente endnu i dag, men lad os bare komme ned til bilen. Det er ikke det mest interessante at filme en tur ned ad bakke. Min knæ vil i hvert fald godt være lidt i fred. Lad mig sige det sådan. Vi har kørt i omkring en time fra Trailhead herhen mod Tofino. Og vi er næsten ved at være der, men vi tænkte, vi lige ville stoppe ved noget, der hedder Long Beach, for at se det, der var tilbage af solnedgangen ude bagved. Men det er helt vildt at sidde her på en meget, meget bred og lang strand. Der er så rimelig mange smådyr i luften, så det er derfor, jeg slår lidt ud til højre og venstre. Imagine if I didn't approach you in the hostel because you wore a Samsø t-shirt. We wouldn't be sitting here right now. Learning lesson from this vlog is that just go over and approach strangers. Yep. Even if they look scary to you. No, I'm kidding. Jeg sidder her ved Tonkin Beach, eller en af de mange strande, der er langs det, der udgør Tonkin Beach. Og jeg vil også godt lige tage et forbehold for, hvordan man udtaler Tonkin Beach. Jeg ved ikke, om det er Tonkin Beach, man siger. Planen i dag, det er to ting. Vi skal først være lidt rundt i Tofino, som lidt er en surferby. Der bor kun omkring 2.500 mennesker fast her. Så det kunne godt sådan lidt være Vancouvers pendant til Tisvilde. Luca, hvis du ser med, så håber jeg, det er okay, at jeg name-dropper Tisvilde i den sammenhæng her. Og efter vi har været i Tofino, det er vi nu, men efter vi har været her i et par timer, så tænker vi at køre sydpå, hvor der er en masse sådan sidequests on the route, som vi skal have sådan forskellige små vandreture og så videre. Og så skal vi hele vejen ned til, og nu kommer mit andet forbehold i videoen i forhold til, hvordan man udtaler et navn på en by, nemlig Ucluelet. Eller, ja, det er det, jeg går med. Ucluelet. Der skal vi ned, eller der skal vi hen og se byen der. Gå en lille vandretur rundt omkring et lighthouse, eller et fyrtårn, som også skulle være fantastisk smukt. Lad os komme tilbage til Tim, som ligger og ser Hamburg mod Heidenheim i sin bil. Det er derfor, jeg er her alene, fordi at han skulle, og det er helt fair og respekt til det, for at man kan være så inkarneret. Jeg tror, jeg har sat FCK lidt på standby, mens jeg er her, fordi at skulle stå op kl. 6.30 for at se en kamp mod Sønderjyske, det er ikke mig.
Vi sidder ved Tacofino. Faktisk den største attraktion i hele Tofino. Den har 5.000 anmeldelser inde på Google Maps. Rimelig sindssygt at have det for et tacosted, og det er vitterligt bare sådan en lille taco-vogn. Lige nu så regner det ikke, det er meget lækkert. Så vi tænkte, at vi lige skulle have noget frokost. Tofino viser sig ikke fra sin bedste side, den her surferby, når vejret det er som det er, men det er fint nok. Vi får det bedste ud af det, og vi tænker at køre videre, efter vi har spist her. Høfligt smør. Efter nogle fuldstændig fænomenale tacos, så vi så kørt sydpå mod Ucluelet. Vi er dog lige stoppet i Pacific Rim National Reserve, hvor de har sådan en rainforest trail her, som vi går på lige nu. Og så går man faktisk på en sti hele vejen i noget, der er kategoriseret som regnskov, hvilket jeg synes er ret fantastisk, at vi går i regnskov på Vancouver Island. Men det tænker jeg også viser, hvor divers skoven og floraen og faunaen er her omkring. Prøv at se det her træ. Det er for sindssygt. Det er virkelig, virkelig flot.